Hun hedder Kjellberg, ikke? Jo. Er I klar? Ja. Hej, jeg hedder Margrethe Kjellberg, og det er min skole. Kom, nu viser jeg jer rundt. Ja, kom! Godmorgen, sol! Godmorgen, morgen, morgen, sol! Yeah! Kan jeg huske med den sang? Det her, det er så min skønne legeplads til børnene. Og en skønne bygning ude foran. Vi har fodboldbanen herhenne, som vi også leger ud til løberne nogle gange. Og vi kan se de skønne børn, de står og leger. Er det til Margrethe? Der er Lotte, tror jeg. Lotte! Hej Margrethe! Hvem er det? Det er mig, der er Margrethe i det her leg. Så jeg er Margrethe lige nu. Kan vi? Hej Margrethe, jeg synes simpelthen, du er så vildt dejlig, og jeg kan slet ikke forestille mig skolen uden din ekstatiske originalitet og energi. Men du må sgu have lykke på din vej. Go Røde Kors. Margrethe, du er... jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Det er fint det her. Margrethe, du er en... Du er en glimrende forstander, og vi kan ikke holde skolen uden dig. Kan vi ikke? Kan jeg sige det? Det kan vi godt. Du er helt vildt underlig. Margrethe, du er en barmhjertig og fantastisk forstander med en skæv form for humor. Jeg vil til at savne din morgensangen, når jeg ligger og sover over mig. Godt nok ser man dig en gang om måneden, men altså... Vi elsker dig, Margrethe! Ja! Jeg finder noget. Det er godt. Det er super dejligt. Tutte! Og vi kommer til at savne dig. Nej. Ja. Vi elsker dig. Du er sikkert meget glad. Også mig. Vi kommer til at savne din femmer. Ja, cool. We love you, Margrethe. Margrethe, I don't know how to say her name. Teach me. Margrethe. Margrethe? Ja. Ja, Margrethe. Okay, Margrethe. Yeah, it's good. Margrethe is the most gorgeous thing I've ever seen in my whole entire life. Uforglemmelig forstander. Jeg kan ikke huske, hvorfor det var. Nej, jeg kan bare huske, hun kom. Bare fortæl det, at hun gjorde det. Nå ja, vi havde flyttet rundt på vores værelse, ikke også? Nå ja. Og så, hvad hedder det? Er det okay, at kigge ind i kameraet? Ja. Okay, vi havde flyttet rundt på vores værelse, ikke? Og så har vi sådan stillet sengen sådan der ved vinduet, ikke? Og så sagde hun, at den ikke måtte stå der, fordi at så kunne man ikke komme ud af vinduet, hvis den var brændt eller et eller andet, ikke? Og så, så sagde jeg sådan, men de var for små til, man kan stille ud af dem, ikke? Fordi det ligner det, når man bare kigger på dem, ikke? Og så, det var bare Maria. Og så, hvad hedder det, så sagde hun sådan, det kan man sagtens, ikke? Og så synes hun skulle vise, at hun kravlede ud af vinduet, ikke også? Og så stod hun sådan der, hele kroppen, og så hang hun bare sådan der, og stod bare, det var vildt underligt, ikke også? Og jeg filmede det, ikke? Og så det var bare sådan lidt... Okay, hej Margrethe. Jeg kommer til at savne dig rigtig meget, og din positive energi på skolen. Du har været en rigtig god forstander de halvandet år, 2 år, jeg har gået her. Jeg kommer til at savne dig rigtig meget. Den har jeg faktisk. Vi er altså Margrethe, hun er fuld af energi, og jeg synes, det bliver endnu vildere, når hun begynder at snakke engelsk. Så slår hun over i en endnu vildere Bornholmsk accent, samtidig med, at hun ikke er den bedste til engelsk. Og det er utrolig morsomt. Nå ja. Vi vil savne Margrethe rigtig meget. Hej Margrethe, jeg synes, det er en rigtig god forstander. Og vi kommer til at savne dit grin. Oh, it's already started. Yes. Ja. Okay, I'm glad that I know you and I always fond of your shoes. Hvad vil du sige til Margrethe til farvel? Du har været en god forstander, vi kommer til at savne dig. Og så elsker vi dig alle sammen. Tak for fastelavnsboller. Margrethe er en rigtig sjov forstander, rigtig sjov. Vi er andenårselever og sidste år, så hvis der er nogen, der kan stå op, så gik hun altid op til det, der hedder Kasper og Drøjer. Og så sprøjter hun vandpistol. Ja, så sprøjter hun sådan en dejlig barnlig en. Så hun altid sådan en vandpistol med vand i, og så sprøjter hun bare i sengen på dem, så de begyndte at grine og blive sure. Men alligevel, selvom hun kan være stejl, så kan hun også være rigtig sjov sådan, på en streng måde. Så, Hun er en dejlig. Ja, hun har været en dejlig forstander. Vi kommer til at savne hende. Ja. Hende, dig.
Du er utrolig imødekommende og rigtig kærlig. Jeg kommer til at savne dig, og Hej Margrethe, det har været tre utrolig dejlige år, og jeg kommer til at savne dig rigtig meget. Der er ikke nogen ord, der kan beskrive dig, så jeg vil bare sige, at jeg elsker dig. Hallo. Er du startet? Ja. Er du startet? Ja. Nå, hej Margrethe. Jeg synes, du er en fucking dejlig forstander. Eller du var, eller stadig. Jeg er andenårselev, jeg går i 2 år næsten. Ja. Og du er der forstander. Sjov, barnlig, skræmmende, skrab. Men du er sød og sjov. I hvert fald. Så, ja. Må du få det godt på asylcentret, og jeg håber, vi stadig ser dig. Cut out! Emil, hvad synes du om Margrethe? Jeg synes, hun er rigtig flink, og hun respekterer folk. Kliché. Hvad med dig, Carl? Hun har virkelig dårlig humor, godt nok, men det er meget sjovt af en eller anden særårsag. Og hun er virkelig dårlig til at synge, men det er sikkert noget, man kommer til at savne alligevel. Ja. Yeah. Nej, men okay, fair nok. Det var sidste år. Der var rigtig mange, der ikke stod op, og Bjarne han var ikke på vagt den dag, så det var hende, der skulle væk folk. Og så alle dem, der ikke stod op, dem ville hun sprøjte i hovedet med vandpistolen, og så sad hun til morgenen, og så spurgte hun, om hun virkelig havde tænkt sig at gøre det. Hun bare sådan, jeg tror du ikke det, og så sprøjte hun mig lige i ansigtet. Og så blev jeg faktisk ret sur. Men det var ret sjovt. Margrethe, du er meget larmende. Hej Margrethe, vi elsker dig, og vi kommer til at savne i dag. Jeg er så glad for, at du er politik, og jeg kommer til at savne dig. Held og lykke! Hvorfor kommer du til at savne Margrethe? Hun skal humør om morgenen. Margrethe, du er min yndlingsvoksen. Jeg kommer til at savne dit glade humør. Og din karameller. Helt klart. Jeg ved ikke, jeg har ikke kendt hende særlig længe. Det er lige meget. Men Det har vi andre heller. helt bestemt hendes stramme tøj. Det er i hvert fald noget, jeg vil huske hende på, og hendes gode morgenhumør. Hey Marga, thank you for your help and the amazing time we spent together, and I hope we will see each other in the future. Nej! Læg det der sammen med alt det andet, og så tag det ned. Luciano! Fest for hende. Ja, fest for hende. Vi laver en fest for Margrethe. Afskedsfest. Sådan er Margrethe.